Sunset shit don't change. Ever since we was on, I dreamed it all. Ever since I was gonna be nothing. Now they always say congratulations. God sang. Jakob Brink, du har stillet mig et spørgsmål, og det omhandler, hvordan man håndterer det at have venner ansat. Og det synes jeg er et rigtig godt spørgsmål, fordi at, det har folk sådan lidt forskellige holdninger til, og jeg har også en holdning til det. Jeg har jo ansat venner, mange af mine venner faktisk, en stor del af Saxis ansat af folk, jeg har været venner med tidligere. Og det er noget, som jeg er meget opmærksom på at håndtere til hverdag, fordi det er svært. Der er mange, der har sagt til mig, at det er en dårlig idé at ansætte sine venner. Og det har jeg så valgt at sige, det tror jeg ikke på. Og jeg synes også, at det har været rigtigt af mig at ansætte mine venner. Men jeg tror, at det er sindssygt individuelt. Det handler om, hvem du er. Og hvem dine venner er, selvfølgelig, for det skal jo også være de rigtige til jobbet, det skal jo ikke bare være. Men jeg har så ligesom følt, at når jeg har manglet nogen i en stilling, så har jeg ligesom ledt mit netværk igennem ind i mit hoved og tænkt, hvem kender jeg, som passer sindssygt godt ind i den her stilling? Og så har jeg sørget for at få dem med på teamet. Jeg har jo også gamle venner som partner, jeg har jo Christian, som jeg har kendt lige siden børnehaven. Han er min partner i Saxis. Og vi har fulgt hinanden hele livet og været bedste venner hele livet, siden dengang vi har boet sammen, og vi har gået på gymnasiet sammen, og vi har gået i folkeskole sammen fra 0. til 9. klasse, og vi har gået børnehave sammen, og nu har vi altså firma sammen. Det fungerer skide godt, der er slet ikke noget det. Vi kender hinanden så godt, og vi har været i alle mulige situationer før. Vi har været uvenner og taget konfrontationer og sådan nogle ting. Så det er meget nemt på den måde. Jeg tror, det kan være sværere, hvis du tager en ven, som du ikke kender lige så godt, ind i firmaet. Fordi du så lige pludselig skal til at have nogle andre snakke med dem, end du normalt vil have med dine venner. Anders er også en, jeg kender fra tidligere hos marketingchef og partner i Saxis, Anders. Han har gået på samme folkeskole, som jeg har, et par klasser under, men vi har også kendt hinanden fra tidligere. Og så har vi Frederik, det er også en af mine gode gamle kammerater, og vi har Kasper, som jeg kender igennem Frederik, som det er en af Frederiks gode gamle kammerater. Og Frederik og Christian kender også hinanden, og så der er sådan lidt indavl, som vi plejer at sige herinde. Det, der kan være problemerne ved at have sine venner ansat, Det er faktisk noget, jeg er blevet opmærksom på her i løbet af det sidste stykke tid. Det er, at fordi at de lige pludselig arbejder for nogen, som de holder rigtig meget af, så kan de lige pludselig blive bange for at ødelægge noget i forretningen. Frem for hvis de arbejder for nogen, de ikke kender, så er man måske lidt mere risikovillig. Hvor at de kan faktisk godt gå hen og blive bange for og komme til at gøre noget forkert, ikke fordi at de så bliver fyret, eller man tænker, at de er dårlige, men faktisk fordi de er bange for at skade forretningen, fordi de holder rigtig meget af dig, der har forretningen, og derfor vil de jo ikke gøre noget dårligt for dig, de vil jo ikke ødelægge den her drøm for dig, så det kan faktisk gå hen, hvis man ikke håndterer det ordentligt i hvert fald, og blive sådan noget, som kan hæmme dem lidt i bare at gå derud af og være risikovillig og tage chancer og sådan nogle ting. Så det skal man i hvert fald arbejde meget med, så at snakke med dem om og sige, du skal aldrig være bange for at tage chancer. Du skal ikke være bange for at lave fejl. Så længe du ikke laver de samme fejl to gange, som jeg plejer at sige til folk, så skal du ikke være bange for at lave en fejl, fordi så lærer vi bare af det, og så kommer vi videre. Og det er en hurtigere måde at lære på at ture og gøre ting, og så lave fejl. Så det skal man ikke være bange for. Så er der jo det her med at ligesom irettesætte eller skulle komme med kritik til sine venner, hvis de arbejder på en dårlig måde eller gør tingene forkert. Det kan godt være rigtig svært, og det tror jeg simpelthen bare, der må man lige mærke efter i sig selv, om det er noget, man kan finde ud af. Jeg føler godt, jeg kan finde ud af. Jeg føler, jeg har været god til at få det gjort. Det har selvfølgelig ikke været rart, og jeg har godt kunne mærke, at det har været sværere, end hvis det havde været en, jeg slet ikke kendte i forvejen. Men jeg har så bare taget mig sammen, altså og fået sagt de ting, der skulle siges. Og jeg tror også, at det har været en god ting, at jeg helt fra starten af de her ansættelsesforhold har sagt til folk, det her, den her situation med, at vi er venner, og nu skal jeg være din chef,
det er en risikabel situation at sætte os i, fordi vi kan komme til at blande det her sammen, blande forhold sammen med business, og det skal vi ikke gøre. Og det vil sige, jeg kommer jo til at være din chef, jeg kommer til at koncentrere mig om forretningen, og det kommer altid til at være min første prioritet. Og derfor så kan det godt være, at du nogle gange kommer til at synes, jeg er en idiot, eller jeg nogle gange kommer til at sige nogle ting til dig, du synes er træls. Men det har ikke noget personligt med dig at gøre. Det er fordi lige pludselig så er vi en anden relation til hinanden. Nu er vi en chef-ansat relation til hinanden, i stedet for at være en god kammerat, der sidder og hænger ud sammen relation til hinanden. Og det tror jeg bare er meget vigtigt at få sagt fra starten af, og sige, prøv at høre, det her, det kan meget hurtigt blive mærkeligt, hvis ikke vi skynder os at få i tale sat, at ja, vi var venner før, og det er vi også stadigvæk. Og hvis der er noget forretningsorienteret, hvor jeg kommer og retter på dig, eller skiller dig ud, eller gør et eller andet, så har det ikke noget med vores personlige forhold til hinanden at gøre som venner, uden for arbejdspladsen, kan man sige. Så har det noget med firmaet at gøre, forretning at gøre, og så er det en anden ting. Så man skal ligesom kunne tage de der hatte af og på, og sige, nu er vi chef ansat, nu er vi bare helt almindelige gode kammerater. Og det vil jo vise sig med tiden for mig, om det har været en god eller en dårlig idé, det her. Indtil videre føler jeg så længe, at vi har holdt styr på det, og vi har sørget for at kommunikere. Det har jeg sagt i mine sidste 3 videoer nu, fordi jeg har lavet en video omkring, hvordan man skal håndtere sin partner, hvis de ikke arbejder lige så meget eller lige så godt, som man gerne vil have dem til. Og hvordan man skal gøre, hvis man har en kæreste, og man har de her sene arbejdstimer. Og i de to tilfælde, og i det her tilfælde med at have venner ansat, der handler det altså bare virkelig meget om at kommunikere helt klart og tydeligt, og ikke være bange for at sige, prøv at høre her, det er sådan her, det er. Og jeg er bange for de her ting, og det er det her, jeg er bekymret for, og det her skal vi være opmærksom på. Og altså bare få sagt tingene, fordi at så ved din ven eller din ansatte der også godt, at det er også en svær situation for dig, og det er svært for dig at veksle mellem de her ting. Og det kan gøre det lidt nemmere at kommunikere. Heldigvis, vil jeg sige, så har jeg ikke været nødt til at fyre nogen af mine gamle kammerater der endnu. Men det er noget, jeg er meget indstillet på, at det kan selvfølgelig, det håber jeg selvfølgelig overhovedet ikke på nogen som helst måde, men det kan selvfølgelig blive en realitet, det kan jo blive en realitet med alle ansatte, uanset hvem de så er. Og det tror jeg, man er nødt til at gøre sig meget klart, og hele tiden også stille spørgsmålstegn ved sin egen vurdering og sige, jamen, er du påvirket nu af, at det er personlige forhold, du har til personen, eller tænker du egentlig på forretning? Og så virkelig hele tiden sørge for, at du tænker forretning, og du tænker om dem og behandler dem, som du ville have gjort, hvis det ikke var en gammel kammerat, du havde ansat. Hvis det var en helt anden ansat, hvordan havde du så gjort i forhold til dem? Og opfører du dig på samme måde nu over for dem? Så tror jeg hele tiden, man sådan skal være kritisk over for sig selv på den måde, fordi ellers så kommer man til at narre sig selv, eller sådan, du ved, at komme til at blive for meget påvirket, uden man lægger mærke til det af, at det er ens gamle kammerater. Så det er noget, man skal være sindssygt opmærksom på. Man kan ikke bare lade det flyde og lade det køre, som det nu gør. Man er nødt til at have det i hovedet hele tiden, det her med, husk nu, at det er en gammel kammerat, og du påvirker det forhold, du har til den gamle kammerat, og det påvirker dine beslutninger, dine tanker, dine holdninger til den her medarbejder, at du har et tidligere forhold til dem. Så har jeg også været meget opmærksom på i sådan det sociale herinde, og ligesom sørge for, at alle snakker med hinanden, og gør dem, som kender hinanden fra tidligere, opmærksom på, at det dur ikke, at vi ligesom får samlet os for meget en gruppe af os, der kender hinanden fra før. Og så dem, der ikke kender hinanden fra før. Vi er ligesom nødt til at sørge for at blande folk og sørge for at få et rigtig godt sammenhold internt. Og snakke med alle. Og sørge for at få alle med i fællesskabet og sådan nogle ting. Så i virkeligheden handler det bare rigtig meget om i talesæt alle de der problemer, der kan være. Og sige, det her, det kan være et problem. Det skal vi være opmærksomme på. Fordi hvis dine venner, som du overvejer ansat, eller har ansat, er nogle fornuftige mennesker, så vil de jo selvfølgelig også
gerne være med til at sørge for, at miljøet på kontoret i virksomheden bliver ordentligt, og det sociale også bliver ordentligt. Så jeg mener sagtens, det kan fungere, men det har sine udfordringer. Og det skal man bare være opmærksom på hele tiden, og sørge for at italesætte, sørge for at kommunikere, og ikke være bange for at sige sin mening. Så hvis man kan det, så mener jeg, at det kan være en kæmpe styrke, fordi man netop kender folk, og du kender deres styrker og svagheder, du ved, hvad de er gode og dårlige til. Du har set dem i mange forskellige situationer, og derfor så kan du bedre ligesom pege dem i den rigtige retning, give dem de rigtige opgaver, hvor de vil lykkes, hvor de vil gøre noget godt for virksomheden. Og det mener jeg kan være en kæmpe, kæmpe styrke i at kende de mennesker, som du ansætter i forvejen. Så det var det. Jeg håber, det var svar på dit spørgsmål, Jacob, og giv den fucking meget gas med din virksomhed. Det ser skide godt ud, det I laver. Jeg går og følger lidt med på det. Det ser ud til, at det går godt, og de vokser stille og roligt, så det er bare at blive ved. Rigtig god aften.